sammen. I dag skal jeg lave en lille mini-haul. Fordi det havde jeg lige lyst til, og jeg har været lidt ude at shoppe og sådan noget. Og jeg har ikke rigtig vist jer de her ting før. Så jeg tænkte, det vil jeg bare gerne. Og jeg køber bare lidt tøj og lidt beauty, som altid, og værsgo. Ja, jeg starter bare sammen med beauty, og den første ting, det er min nye yndlingsfoundation, og det er den her fra Dior. Og det er deres Capture Total Serum Foundation. Jeg har brugt min mors før i tiden, altså sådan taget hendes. Men ja, så fik jeg også sige, hun havde sådan mega mange af de her foundations. Og jeg synes faktisk, den var god, og den passer til min farve. Fordi jeg kan ikke finde en ordentlig foundation, som passer til mig. Fordi ellers har jeg prøvet nogle sådan for alt for orange, og nogle for sådan alt for lyserøde. Og altså sådan nogle mega underlige farver. Så ja, så jeg har bare nakket den her. Og den er i 530, og det er sådan en glasform. Så ja, det er også sådan en pumpe. Og foundation med pumper er bare et plus, fordi så er det lidt at dosere og sådan noget. Ja, den er jeg rigtig glad for. Det kan købes i Matas, bare lige sådan en lille. Så har jeg også fået den her af Garnier. Selve Garnier har givet mig den her gratis, fordi hvis man deltager med i deres et eller andet 30-dages challenge, så får man sådan her gratis med. Det har jeg så gjort med den her. Det er Garnier's Pure Active 3-1. Den har jeg også haft før. Jeg ved ikke, om den giver mig udslæt. Det har den bare givet mig lidt sådan lidt mærkelige ømme, eller ikke sådan ømme, sådan nogle prikker i huden. Hvor den har jeg bange for det, den er, fordi før tiden har den været virkelig fantastisk og sådan noget. Jeg ved ikke. I don't know. Okay. Jeg har også lige købt en ting fra H&M, og det er bare sådan en taske her. Vi skal se, bare sådan en normal taske. Fordi jeg manglede sådan en taske her, fordi når jeg er i byen, så havde jeg sådan en stor taske med. For eksempel den der taske, sådan den der Today's Great Day taske, den havde jeg her med sådan i byen. Altså det ville selvfølgelig min skoletaske ikke også, men jeg ville selvfølgelig gerne have min pung og alle de her ting, sådan solbriller, headsets, lipgloss, whatever, i. Og så synes jeg også bare, at det er praktisk at have med, og så ved man, at man har den, når man kan mærke, at den bliver stjålet, så har man den stadig. Hvorfor slår jeg mig selv? Nå, så har jeg også den her i Punch Polishing Bar. Og det er sådan en soap-free body exfoliation cleansing bar. Og det er sådan en cleansing bar. Den dufter mærkeligt, synes jeg. Jeg synes, den er mærkeligt. Jeg har ikke prøvet den før, så jeg glæder mig til at prøve den. Men det er sådan en, der den er indpakket i sådan noget plastik, noget, men det er sådan noget. Og så den dufter meget specielt af sådan mandeparfume, men stadig sådan godt, synes jeg. Jeg ved det ikke, det er bare mig. Den ser fin ud, altså sådan noget wet og sådan noget godt. Ja, det ligner bare normalt sæbe, men ja, det er sådan noget, man kan sådan skrubbe her og skrubbe på sin arme, og så får man sådan lækker hud og sådan noget. Jeg ved ikke rigtigt, jeg har ikke prøvet den, for jeg glæder mig til at prøve den, og der er sådan nogle små huller for, at der kan komme luft ind. Nå, ja, så har jeg faktisk også været i København. Det var sammen med min klasse, eller min årgang faktisk. Og jeg har været i nogle forskellige butikker, og vi havde ikke så meget tid til at shoppe i, men men ja. Så det er faktisk ting, jeg har været inde og handle i, var Mac, inde i selve Mac-butikken. Og det, jeg købte bare sådan en Duo Eyelash Lim. Ja, og fordi at jeg ikke kan godt lide at gå med falske øjne, jeg var engang imellem til sådan fester og sådan arrangementer, det kan jeg godt lide at gå med. Bare ligesom fordi, at jeg føler mig sådan lidt forholdet. Og den koster sådan 85 kroner. Så har jeg været inde i Sephora. Og jeg fik sådan en kæmpe pose med, jeg ved ikke lige hvorfor, men ja. Der købte jeg bare sådan en cleansing oil. Som man sagtens også kan købe noget fra MAC og sådan noget, men jeg overvejede faktisk at købe den der cleansing oil fra MAC, men så tænkte jeg, ej, jeg skulle prøve den her, og det er sikkert det er sådan en billigere version af MAC's cleansing oil, kan man sige. Det næste, jeg havde været inde i, det var inde i Abercrombie & Fitch. Abercrombie & Fitch, yes. Mega noget, jeg har fået den her indpakning. Bare lige sådan, fordi, ja, det synes jeg bare noget. Nå. Jeg købte to ting derinde. Og jeg købte først sådan en her, sådan en t-shirt-agtig noget-ish. Sådan en her.
Og det er sådan en sådan brændrød farve, kan man sige, med sådan en X-skæring her bagved. Den er så altså large, den passer overhovedet ikke som large, den passer som en small medium noget i den stil. Og det, jeg købte den her på grund af, jeg købte en bikini, eller bikini underdel, kan man sige. Og den er bare så fin, og den er bare, vil være så pæn til sommer og sådan strand og sådan noget. Så ja, den er rigtig glad for. Den kostede 110 kroner. Det næste ting, jeg købte, var en bikini underdel, som ser sådan ud. Og nej, den er ikke gennemsigtig. Jeg havde spurgt Dane, om den var gennemsigtig, fordi hvis den var gennemsigtig, så no go. Men ja, den ser sådan ud. Og ja, jeg købte den, fordi det har jeg godt, fordi jeg synes, det er rigtig pænt ud. Så altså ikke så små, det var en af de sidste tilbage, så jeg var heldig. Det næste ting, jeg købte, og sidste ting, det er mine nye babies. Falakost. Oh my god, jeg elsker dem. Ja, det er et par Lacoste sneakers. Jeg trængte til nogle nye sneakers. Jeg har haft de der Nike over nu. Ja, jeg købte. Ser det ikke lækre ud? Oh my god, de er så lækre. De er lidt svære. De er sådan lidt mærkelige at gå i starten. Det går rigtig ondt her foran. Og så bagved her, det synes jeg er pisse nederen. Men I love them. OMG, de er sådan noget. Og der er sådan noget slange skin her. Og så er det her. Det koster tegnet og sådan noget hvidt, eller sådan noget brunt her, og indeni, så de var så søde, og de var så lækre. Men ja, det var sådan set mit mini-haul. Jeg håber, I kunne lide den her video, og tjek min Instagram, Facebook, og så min video på kanalen her. Så ja,